Hvad fanden er det? Hallo, mit navn er Mathias. Jeg kan godt lide at gå og hygge mig lidt i køkkenet med at prøve at lave salteretter søde og søderetter salte. Fordi prøv at overveje sådan en ret som spaghetti carbonara for eksempel. Det er sådan, det er cremet og fedtet, og så indgår der spaghetti i, som er en ting, som ikke smager super meget, men som kan absorbere en masse smag. Så i dag der vil jeg tage skeet i den anden hånd og forsøge at lave en dessertversion af spaghetti carbonara med æg og fløde og kanel i og sådan ting. De ting, du skal bruge til at lave det, det er det her. Det allerførste du gør, det er at du tager dit bacon, og så pudrer du det med brun farin på begge sider. Og så fyrer du det i ovnen i 20 minutter tid, til det bliver sprødt og lækkert. Cremen, den er så simpel. Det er et æg, en æggeblomme, noget fløde, noget flormelis og en lille smule kanel, som du så pisker sammen. Så skal vi have gang med noget spaghetti. Det koger du i vand og cola, for at der trænger noget sødme ind i selve spaghettien. Når spaghettien er færdigkogt og veden den er hældt fra, så hælder du cremen over den lune spaghetti, for at den lige kan samle sig omkring det. Slutligt så tager du dit glaserede gris, hakker i mindre stykker og vender i pastaretten. Og så kan du toppe den af med hvid chokolade til allersidst. Og det ender med at komme til at se sådan her ud. Så er der sørme serveret. Og i dag der er det min ven Christian, som skal smage på den her ret sammen med mig. Det dufter interessant i hvert fald. Men det ligger lige med lidt chokolade, den smelter hen over den dag. Så lad os prøve. Bacon, den er delt ned med god. Og den er vild. Det der med røg og sød. Ja, man kan virkelig smage røgen. Det ser man jo i USA, hvor de putter bacon, der er vendt i ahornsirup og sådan noget om på pandekager. Og det er virkelig lækkert egentlig. Jamen, den er glaseret, ligesom når man laver en glaseret skinke. Ja, det er faktisk rigtigt. Der har man også den der søde. Skud ud til bacon, vendt i brun farin og ind i ovnen. Kanelen slår ikke så meget hjem, når man spiser den. Jeg synes, det dufter meget af det, men... Det er faktisk rigtigt. Lidt som om, når man spiser risengrød. Den er bombastisk. Det er ikke sådan en, man kan spise mega meget, jeg tror. Ej, den er meget, meget tung. En smag, der er lidt forvirret, når man spiser det her. Når man kigger på det, så ligner det en almindelig aftensmad. Så rammer den ikke ligesom lige tæt, bortset fra den hvide chokolade. Er dit varmt ind? Nej, men det gider ikke sige. Jo. Jeg kan også sige det. Ja. Pastaen er ikke super varm mere, så det ved jeg ikke, om det kunne gøre en lille forskel, hvis det kom sådan... kom ud dampende. Det er ligesom at få glaseret skinke med... med kanel. Med kanelpasta. Så er det langt tilbage, eller? Din ryg er ikke helt med. Nå. Var det sent. Det er som om, jeg bare bliver ved med at spise. Jeg ved ikke lige hvorfor. Det gør jeg egentlig også. Jeg tror, det er for at finde, om der er nogle andre smage i det pasta, end man lige fandt i starten. Men det er som om, det kommer da ikke rigtigt. Det er meget medhorn. Altså, der er ikke så meget. Og så ved jeg heller ikke med den hvide chokolade, om det bliver lidt for kvalm. Den er jo meget sød. Meget kvalm. Ja. Nå, du skal anmelde også. Sød carbonara. 1-5 søde kartofler. Hvor mange vil du give den? Det tror vi måske er ude i en 3'er. Og det får den primært på de super lækre bacon crunchy stykker der er i. Også lidt for at du har brugt cola i maden. Det synes jeg generelt er en fantastisk idé. På en rammer med en 3'er. Ja. Med det hele. Ja. Lidt over middel. Det lader jeg mig sige. Lidt over middel. Godt nok. Det kan vi godt sige. Mindre pasta. Lidt mere bacon. Og så et eller andet, der er andet i en chokolade, du drysser henover. Så fungerer det. De der bastogne kiks, lige drysset henover. Fuck, man kan du æde alle det pasta. Der begynder at ske et eller andet inde i maven på noget. Ja. Som jeg ikke lige helt ved, hvad er. Kan det lade sig gøre at lave en sød spaghetti carbonara? Der er svaret både og, men man skal lige tænke sig lidt om. Og så skal man putte mere glaseret bacon i. Det er voldfrød. Se med i næste afsnit, hvor den kære Richard Ravnvald kommer hjem til mig og skal fortælle om dengang, han under en optræden kom til at slå en prut, og så var der guld i posen. Farvel! Jeg prøver lige at tage det sidste igen. Hvorfor? Bare for at lige have noget at vælge. Ja, godt da. Sim...